I dette scenarie bliver du stillet over for overvejelser i forhold til, hvornår du skal udføre håndhygiejne. Undervejs i proceduren vil du møde flere situationer, hvor du skal vælge det rigtige tidspunkt for håndhygiejne. Du får vist hele scenariet trin for trin, mens jeg forklarer, hvad du skal være opmærksom på og hvorfor. Videoen fungerer som et supplement til VR-træningen, hvor du kan øve dig i trygge rammer og i dit eget tempo. Du vil flere gange undervejs blive stillet over for valg. Valgmulighederne vises på et board foran dig, så du har mulighed for at læse dem alle samlet. Før du går ind på stuen, skal du tage stilling til de hygiejniske forhold. Hvornår skal du spritte dine hænder? Vælg den mulighed, du mener er korrekt. Du vælger at spritte hænder og herefter gå til patienten. Det er korrekt, fordi du har rørt håndtaget på døren og nu skal i kontakt med patienten. Patienten ønsker hjælp til at komme op og sidde og få noget at drikke. Du skal nu vælge, hvordan du bedst hjælper, og hvilke hygiejniske forhold du skal tage højde for. Du vælger at tage handsker på, men det er forkert. Handsker bruges kun ved risiko for kontakt med sekreter eller kemi, og er derfor ikke aktuelt i denne situation. Du har nu afspillet dine hænder og tager nu plastforklæde på. Dette er korrekt. Du står tæt på patienten, og kontakt med omgivelserne er nært forestående. Du skal nu køre sengen op med fjernbetjening og støtte patienten med puden. Du skal bede patienten læne sig frem og justere puden, så han sidder behageligt. Telefonen ringer, og du tager den op af lommen. Efter samtalen skal du tage stilling til, om der er hygiejniske forhold, du skal overholde, eller om du kan fortsætte. Da du har rørt ved din telefon, som betragtes som uren, skal du udføre hånddesinfektion, før du fortsætter. Det er helt afgørende med god håndhygiejne, også i små rutiner. Du fortsætter nu for at give patienten noget at drikke. Desværre spilder han lidt. Du skal derfor finde en ren t-shirt i skabet på gangen. Du skal nu forlade stuen for at hente en t-shirt. Her er det vigtigt, at du altid husker at udføre håndhygiejne, uanset om du har været i berøring med patienten eller ej. Det bryder smitteveje og beskytter både andre patienter og dig selv i det videre forløb. Du henter en ny t-shirt i skabet, men desværre taber du den på gulvet. Hvad skal du huske at være opmærksom på i denne situation? Du skal smide t-shirten til vask, spritte hænder og tage en ny. Sådan opretholder du god hygiejne. Tillykke. Du har nu gennemført scenariet. Tænk over dine valg og hvordan håndhygiejne påvirker patientsikkerheden. Jo bedre du mestrer det i praksis, jo tryggere bliver både du og patienten.